Hej, jeg vil gerne vise øvelsen for tynding af en stærk syre med vand. Når du fortynder med 1 del syre med 9 del vand, stiger pH-værdien med 1, og vil nå pH-værdien på 7. Det første vil det tage måle pH-værdien på vores saltsyre, som er i den her. Vi tager svovlsyre, som er i den her. Som det kan ses, har det en pH-værdi på præcis 1. Det skriver jeg altså ind i skemaet her. pH-skalaen rød. pH-værdien er 1. Herefter vil jeg tage 1 ml. Og 1 ml, det er præcis herop til. Det kan godt være lidt bøvlet at finde, men 1 ml svovlsyre, og herefter 9 ml vand, som jeg tager i den her. Det er herop til. Som sagt, 9 ml vand. Tilsættes. Bare ganske forsigtigt lidt rundt. Jeg skal bruge 1 liter opløsning herfra, så kan jeg godt tage den med en pipette, men nu vil jeg bare stikke indikatorpapiret ned i. Ser på den herfra. pH-værdien er steget til 2. Herefter tager jeg 1 ml herfra og hælder over i et andet glas. Nu har jeg et andet glas, så jeg gør det lige lidt elegant. Så hælder jeg tilbage. Så er der 1 ml af opløsningen. Til den 1 ml, der tilsætter jeg 9 ml vand. Og ved der fortyndes med en faktor 1 til 9. Jeg håber, de skulle gerne stige med 1. Reaktionen er ikke så kraftig, at man kan måle en varmeudvikling. I kan se, pH-værdien er steget til 3. Og nu husker vi lige at føre vores skema sure, så den bliver lyserød. 2. Og næste gang, der bliver den mere lyserød. Og pH-værdien 3. Nu kan jeg gøre det samme gang mere, og vil vi få pH-værdien 4. Og den følges den farveskala her hele vejen op til pH-værdien 7, hvorefter syren er fuldstændig neutraliseret. Tak fordi I kiggede på.